get ready. Vi bare drøn direkte til Cypress Huts. Ja, det er jo så her, hvor der kan starte nogen nede ved exit. Ja, det er så det er syd, ikke? Der hvor vi har scopet på gangen. Ja, det var meget larmer heldigvis. Der er en hype derovre. Ja. Der er også en hype derovre længere henne. Det er ikke så en hype nu, ja. Jeg tager hende her den anden ud. Den er herovre. Jamen, du tager den bare. Så jeg hopper for min dolke tilbage. Til en har vi fugle på. Det er et strengt sted at have fuglene, mand. Du har ikke taget den endnu? Det gør jeg nu. Jeg skal bare videre til den næste Deviant. Davant. Vores gode gamle Davant. Mm. Den er jeg taget allerede, den her. Ja, det tænker jeg nok. Men de er jo så ikke løbet videre mod os, fordi at den er lukket af. Så de er nok over i churchen nu. Ja. Det er også mit bud. Åh, oh, cool. Ja, det lyder crazy. Så skete der noget der. Det er gang med at tage den bag. Og det er sjovt nok inde i healing, ja. Church. De løber til højre, ser det ud til. Ja, så har de nok spottet os. Ja, de er sgu langt foran os herovre. Nu er det klart den, der er tættest på. Ja. Der ligger nogen og camper dem deroppe. Nej, jeg er for langt væk. Jeg troede, jeg var tættere på. Nå, blev der skudt. Er der måske nogen, der camper dem derovre? Det lyder sådan. Er der bare kommet derovre? Og være med. Der er en hen til dig. Ja. Og bare være, de hygger sig med at skyde af dem ud over. Det kan også være. Se, der ikke er nogen i nede. I hvert fald to forskellige våben indtil videre. De står der nu. Jo, det var ikke, det var en fejl. Jo, det var et andet sted for mig. Ja. Herude, det er det, jeg sagde. Nå, men de andre vil jo så også gå den her vej, vil jeg næsten gå ud fra. Det kan være, vi kan være heldige at spotte nogle af dem. Og prøve at... Men de ser ud til at bevæge sig mod vest nu. Ja. Så lad os ryk. Mod syd, sydvest.
7 har vi nakket. Okay. Nej, de er over ved Blanchett Graves nu. Ja. Så spørgsmålet, om de går ned der i mellem vandet. Godt spørgsmål, ja. Jeg tror måske ikke. De kommer ud øst i vejen her. Kommer de nu? Der, jeg har spottet den ene. Jeg har spottet den begge. Nå, han står med en... Jeg kunne godt tage et skud nu, mand. Men der er bare for langt. Jeg kan vel overhovedet ikke kunne lave noget damage på ham. De er til gengæld langt fra hinanden nu. Yep. Ser lidt så ud, som om de er på vej hernede af. Hvor skal være, de er på vej østpå. Ja. Så måske skal vi tilbage til Healing Church. Det tror jeg. Nå, du har også scope den her gang. Yep. Jeg healer lige op. Oha. Jeg så flash der. Muzzle flash. Hvis de tror, de er alene, så er der nok også mindre sandsynlighed for, at de bruger ja, deres... Ja, jeg har en af dem på 6 kroner. Jeg kan skyde dem nu. Nej, du er for langt væk. Du er alt for langt væk. Jeg kan få headshot. Ja, du er stadig alt for langt væk. Tror du det? Ja. Det er kun 170. Hvem skyder de mod? Så hvis jeg lige rykker herop, så tror jeg måske, at jeg er tæt nok. Ja, det går her. Der, der var en eksplosion. Jeg har en her. Jeg kan godt tage... Åh, mand. Han har en sort trenchcoat på ham, jeg kan se. Ja, det har han. Og om den anden. De er ved at tage en... Torm. Er det dig? Ja. Nu ved de i hvert fald, vi er her. Så blev du stille. Kan du se hans korps? Er det der, hvor det heavy'en er? Ja. Jamen, jeg kan godt se området. Jeg er klar til at bøffe. Godt. Så må du lige cover. Der har en lige en zombie her, der har spottet mig. Ja. Jeg kan se ham den anden også. Hvor er han inde? Kan du tagge? Han er indenfor. Eller er det en zombie? Det var lol. Hold kæft, det var lol. Der er den gjort god, den der steady aim der. Her, der er han. Han er der. Kan du se ham? Han er over ved sin buddy. Han prøver at revive ham. Bag det der røde der. Ja. Hegn. Jeg kan ikke se ham. Skød lige bare for at fortælle ham, at vi ved, hvor han er. Og nu er den her zombien. Bliver lige nødt til at tage ham. Fik du ham? Nej. Jeg tror, han er blevet revivet, er han ikke? Jo, han er blevet revivet. Jeg kan se, om han er her. Der. Jeg tror, de har spottet os. Jeg skifter position. Åh, her kan jeg ikke se ham. Okay, ja. Der er ham. Prøv lige at få ham slush og flush ud. Jeg kan kun se den ene. Ja. Se ud om de stikker. Ja. Næh. Måske ikke lige om stikker, men
Ej. Sid fast. Ej, jeg har en masse skov i vejen. Den ene har mistet en health bubble nu. Yep. Må jeg håbe, det er en stor en. Mhm. Det kunne være lidt nice. Ej, der er en zombie derovre. Se ud som de rykker. Ja, de lever nordpå nu. Der, spottet. De ja. Sponsor. Go, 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 go. Hvilken retning? Øst, øst, øst. Jo, så fjerde, ja. Jeg håber, vi er vidt alene. Vi har også en god side. Med solen, solen i ryggen. At de er nord for deres side. Jeg er på den. Jeg er på cruise. Jeg lige kan. Ja. Ja, de skulle være... lige herovre. Der, spottet. Ja. Kommer de mod os? Ramt. Nej, desværre. Åh, her. Jeg har spottet dem på broen. Er de ved broen nu? Ja. On the bridge. On the bridge. Ej, shit. Den anden har sådan en rød trenchcoat på. Mhm. Come on, mand. Han stod der lige før. Eller så er han... Jeg havde et clean shot, mand. Men han bevægede sig ja, frem og tilbage. Igen, jeg kan se ham. Men jeg er ikke sikker på, at jeg kan skyde igennem træet. Der. Løber de tilbage igen nu, ser det ud til? Det løber vel... Den ene gør i hvert fald. Nu kommer de tilbage igen. Kom så, venner. Ja, lige på den anden side af den bro der. Nu kommer den ene over, ser det ud til. Nu er han tilbage igen. Der, jeg ser dem. Ja, men han går frem og tilbage igen, ikke? Ah, come on, come on, come on. Jeg skulle have taget skud, mand. De er på vej tilbage nu. De går mod vest. De prøver at komme syd på os. Ja, go. Tilbage igen. Det burde være en, der hedder Miles Run i det spil her. Ja, jeg har en hive i vejen her, så jeg bliver nødt til at tage den lange vej. Ja, de er på vej. De prøver at komme syd om os. Om os, eller tage syd? Nej, bare syd. Ruten. Ja, så har vi lidt tom. Den er virkelig godt glidt. Ja, prøv at løbe en helt anden vej hende. Ja. Vi løber lidt med dem lige nu. Det var, ja. De er på vej mod churchen. Jeg har lige tagget hundene. Hvor er det? Det tænker jeg også, de kan. Jep. Og så ved de også, at vi er på vej. Jeg tænker, der er ingen grund til at pakke den på dem. De må godt føle sig lidt presset. Om de vil jo også godt, vi kan se dem. Der. Ramt. De må føle sig lidt... Lidt hunted. Ja. Det kan være, de vælger at campe ud inde i kirken. Så må de gøre det, jo. Men så sørger vi for, at de ikke kommer ud, og så ikke stykker til dem selv. Kom, de løber norden nu. Norden? Norden kirken.
De skal bare ikke alt for tæt på os. De er stadigvæk endelige. Det ud som om de stadigvæk er i. Og så vil jeg skudte dem så mange om bord, de også deres med kids. Jeg slår også med en emulator. Ej, shit. Jeg misser ham den røde jakke. Ja. Men han er lidt tæt på mig nu, vil jeg nok sige. Så jeg skal lige... De er næsten ved extraction pointet med. Åh, ja. Ej, ikke. Var det dig? Ja, fordi vi er jo. Ja. De er lige herovre. Er det dig? Det var mig. Okay. Kom videre, videre. De er næste dårlig. De har lige spukket nogle fugle derinde. Husk at være klar med både dynamit og det hele. Der, jeg kan se dem. De er dernede. Er de ved extraction point? Ja, der er de. Ja. Du kan nå at break dem, så... Det kan jeg ikke. De er om på den anden side. Kast noget. Ja. Og helt hen, hvis du kan. Åh, der var 9 sekunder tilbage. Vi fik den ene. Go! Hvad er det her? Fik vi det. Jeg kan ikke se ham. På den anden side. Han er her over mig. Der. Pick ham. Sweet. Jeg looter. Ja. Det er det samme. Vi har 20 sekunder til at loot ham den anden også. Han er herovre. Ja. Kan du tage den? Fuck, det var nice, mand. 10 sekunder. Det er en vild sniper, han har den der. Nej, det var en Vitali. Nice. Det var en god runde, mand.